Godmorgen og velkommen til en ny dag. Mig og morgen, vi er simpelthen lige stået op, og klokken den er 8. Nej, 7.55. 7.55. Vi skal med en bus, fordi vi skal ud og besøge hele øen og lave alt muligt spændende. Man kan lige så godt kalde det eventyr. Skal vi komme til bussen? Eventyr. Vi skal nå bussen. Kæft, hvor ser det godt ud med solopgangen. Vi er de eneste, der er stået op alt vores. Yeah. Det kan jeg ikke lide. Jeg har det koren, hvis bussen ikke er der. Jeg har det nøjeren over de der store skyer, morgen. Derhen, bare find derhen. Er det så bedre? Bussen! Ej, jeg er en sten i skoen. Hvorfor er der ikke nogen andre mennesker, Morten? Det skal jeg lade. Klappe, klappe, kage. I morgen skal vi bage. Så håber vi, den bus kommer. Bussen er der! Vi er pre-wheel. Vi har sådan en billet, hvis der. Yes, den skal jeg have. Morten. Hvad sidder her, Morten? Vi nåede bussen. Vi er glade. Hvad skal jeg se, mand? Hvad er det, jeg skal se? Ej, Albert, vi har glemt at spille Nokia-kugler. Nu skal vi bare sætte bus i 2 timer og vente til frem. Dit hår ligner en fucking palme, Morten. Skriv lige, hvis I synes, Morten er lækker. Jeg hedder Camilla. Jeg er den, der kommer til at tage jer med på turen i dag. Så hvis I spænder sikkerhedsselen. Hun hedder Camilla. Som I kan se, så var vi simpelthen i bussen, og... Og hvad? Der er kun gamle mennesker. Prøv dig, mig og mor. Ej, der er også lidt unge par der. Der er også et unge par der. Vi er de eneste unge. Men det er sgu da hyggeligt, morgen. Så hygger vi med de ældre. Nu kan det være, at vi skal ind og se nogle klippekrotter. Klippekrotter? Jamen er det ikke det? Det er det, vi skal. Det er huler. Det bliver mega spændende. Det bliver så spændende. I... Morten her var sådan et, ej, Albert, vi skal bare være på hotellet og ikke rigtig lave noget. Men prøv, vi skal ud og opleve, mand. Ja. Yeah. Det er de ældre mennesker. Det skal da godt være, Morten. Så er der klippe, Morten. Så er der klippe. Det er dig, der fucking går og spørger, om hende skal være. Hold nu kæft. Snap, snap, Snapchat. Hun er fucking sød, vi nu tager hjemme hendes nummer. Det må du gøre, så altså. Jeg gider da ikke, jeg gider ikke. Du må næsten se dem derude. Ej, vi har lige taget Insta-billedet der. Ja, vi har lige taget Insta-billedet der, ja. Nu kan se, nu går vi simpelthen op, hvor der er sindssygt smukt. Altså, det her, det er sandklippe. Prøv at kigge. Stå og dans. Om vi snart går over med. Han sagde, tror du snart, jeg går over med ham? Han tror, du er syg. Det er overhovedet ikke hattigt værd. Hold kæft, det blæser så meget her, men der er gang ind. Vi har lige set en mand, der står og fisker hernede. Og han har fået fangst. Så er der fandme fisk her. Nej. Vi går ned til fiskeren nu, mand. Han aner ikke, vi kommer. Kom nu. Hvorfor skal vi altid sådan noget akavet ned af? Så er vi her, fiskerven. Can we take the picture of fish? Shit, det nøjer han, hvor du filmer. Oh, it's beautiful. Og du har flere der. Can we get a selfie? Han har i morgen, han tager den op. Morten, han tager den fucking op. Morten, nøjeren! Det er dig, der går og siger ham. Nu holder jeg selfie. Selfie. Nøjeren! Nøjeren, Morten! Og smag, og smag, Morten! Nøjeren. Så er der fisk. Nøjeren, stop af! Thank you. Have a good day. Fucking nøjeren. Fuck, det var fucking stor, den der fisk, mand. Men Morten, kom her. Vi har fået en selfie med en fisk. Yes. Yes. Altså, hvad er planen nu, Morten? Du ved, nu er vi kommet op på en klippe. Vi har set en fisk. Vi går med en masse. Ældre mennesker. Vi har stadig ikke været inde i grotten endnu. Nej, vi har stadig ikke fået Instagram-billeder. Skal vi få taget nogen? Lad os tage Insta-billeder. Ja, det kunne vi faktisk godt. Vil du måske tage det? Morten, skal vi ikke tage på den her først? Hvis du bare holder den. Hvad gør jeg så? Du skal bare holde den. Så er vi der. Ja, den har taget. Tak for det. Vi ses op i bussen jo. Det gør vi. Ja. Der går vi op her, Morten. Der fik vi nogle nye venner, var Morten? Ja, Facebook-venner snart. Nu bliver vi altså nødt til at tage på eventyr. Nu skal vi op i grotterne. Vi skal finde grotten. I ved ikke, hvor den der grotte var? Eller var der sådan en grotte? Jo, det var der, men vi ved ikke, hvor den er, men... Spørgsmålet er, den bare lige ud, eller hvor grotten er? Det er lidt mærkeligt. Er noget grotte heroppe, eller? Ja. Jeg tror, man er ret god. Jeg ved, der er en grotte dernede. Insta-billede. Hold i min hat, Morten. Pas på den. Ja, ja. Morten, jeg tror, vi har fundet grotterne. Det er hernede. Det er hernede. Fuck, det ser voldflot ud hernede. Prøv at kigge, mand. Klipper, du kan virkelig se. Er grotten her? Det er grotten her. Så er der grotte, Morten. Altså, en ting kan man virkelig sige, det er så flot det her. Jeg har virkelig, altså... Du skal ikke stå og vlogge, når jeg vlogger, Morten.
Efter vi har været ved den her grotte, der skal vi videre. Vi skal både op på toppen af Funchura, og så skal vi også ind i en by og smage noget lækker mad. Prøv lige fucking overveje, hvis vi bliver fanget her noget morgen. Det sker ikke. Altså, det er jo virkelig, det er voldflot det her. Alt instabilleder her. Du skal også tage billeder af mig, Alba. Nej, hvad laver du? Hvad fuck er det, du laver? Nej, Alba. Hvad er det, du laver? Vi er inde i grotten nu. Jeg er pjaskvåd, men sokker er helt våde, altså. Det er jo din egen skyld. Prøv at overveje bare at leve ind i sådan en grotte her. Det kunne være voldchilleren, bare sådan høre havlyd hele tiden. Og overvej, hvis der er en drage herinde, Albert. Det kan du sagtens være, Albert. Morten! Morten Mønster! Pas på, der kan være drager derinde. Shit, der er også en grotte herinde, mand. Jeg elsker grotter. Det var sgu da godt, vi tog den her tur, i stedet for at sidde på hotellet og bare være... Nå. Vi skal lige have lidt drinks. Altså, Morten han elsker drinks. Han måske da også lige komme ud og opleve lidt. Morten, vi skal have det Instagram-billede her, kom! Ja, for helvede, kom nu, mand! Det er jo vores første og sidste ferie sammen, så vi skal opleve noget. Jeg er bare lidt nøjeren derude, Albert. Der er sygt flot her. Bare nøjeren, hvis jeg falder ned. Morten, han har nøjeren på. Jeg har også ret meget nøjeren på. Prøv at overveje, hvis man falder dernede, mand! Au. Gør vi det? Det var hyggeligt ved grotten, det var nice. Ikke hyggeligt, faktisk. Håber vi kommer tilbage til Camilla, hun er... Der har vi vores fiskeven, Kurt. Vi ses, Kurt! Han vinker til os. Vi får hurtigt nye venner, Morten. Men han er ikke lige så sød som Jørgen. Vi savner Jørgen. Ja. Morten, film lige mig, der ligger heroppe. Det er lidt køren, men... jeg ved, hvad de vil. Du vil sætte musik ind over den lille havfru. Jeg tror, det er fint, Morten. Du holder bare positionen. Ja. Morten! Der er ting, jeg har lagt mærke til. Sandet er fucking sort. Det er fordi, dette er en vulkanø. Eller trold. Det er det, Morten. Er det ja, det er det. Fuck, de store, de der bølger! Så overlevede vi alle sammen, men... Nej, jeg er ikke til sted. Lidt mere uspoleret natur, der findes herude på turen derhenad. Det ligner stadig noget fra Star Wars. Vi kommer til et nyt sted nu, og nu skal vi se sådan noget aloe vera plante, sådan noget der. Det der, man putter på læberne. Er det det? Nej, det tror jeg, det er sådan noget magisk plante. Ja. Yeah. Kom. Det her er en aloe vera plante. Det er dansk. Mig og Morten, vi har simpelthen fået en... vi har fået noget aloe vera drik. Vera. Det er vist 95% aloe vera. Nej, jeg tager ikke, Morten, jeg tager ikke. Okay. Fy. Det er giftigt. Er det? Ja. Morten, vi har fundet Bubi. Hej, Bubi. Hvad sker der lige der, mand? Damn. Udover, vi har fundet din hund, ikke, Morten? Vi har fundet din bil. Mønster. Morten. Hold nu kæft, hund. Vi kommer ind i noget jungle nu, Morten. Ja. Se. Ej, det er næste gang i lang tid, jeg siger. Det er, hvad er det, de hedder? Mælkebøtte. Mælkebøtte, du har ret, Morten. Hola. Jeg er finans. Der er sygt luksus i den her by, altså der er musikere. Man føler sig helt i Paris, altså det er helt charmerende. Nej, det er ikke Paris, vel? Nej. Men nu skal vi simpelthen ind og se en film om byen. Alle de lidt ældre mennesker. Det er over det hele. Vi skal lige over det hele. Vi skal lade være med at nævne dem for meget. De kan ikke lide at blive kaldt ældre mennesker. Det er vi også snart. Det kommer vi også til på et tidspunkt. Det er 3D, Albert. Ja, det er en smuk indgang til sådan en biograf. Hun er sød. Hold kæft, hun er sød. Hej. Hola. Sweet. Vi så filmen. Det var mere billeder end film. Nu skal vi smage på lidt lækkerier. Hvad er det for noget, Albert? Mojo-sovs. Det smager også bare sådan noget plantesovs. Er det så dårligt? Det er fucking jungle nu, mand. Altså, vi går fra direkte ørken til jungle. Det er faktisk lidt eventyrligt. Albert, vi skal have en øl. Morten, det er første gang, vi faktisk ikke drikker drink eller øl. Det er mærkeligt. Skål, Morten. Det er fandme hyggeligt. Det er hyggeligt. Og jeg sidder meget akavet bare for at være med i videoen lige nu. Det ved jeg ikke, men det gør jeg.
Det er noget tomat, skinke og ost. Jeg er tørstig. Maja, Morten, vi går lige at diskutere om selve guide-sagen. Jeg er totalt pjattet med. Hvad er det? Morten, hvad er det? Det er en fucking sværm. Morten påstår, at hun bedre kan lide ham end mig. Jeg sagde for sjov, ej, hvem sender postkort nu? Og så sagde hun. Morten, så dropper vi bare hende. Jeg gider hende ikke mere nu. Vi står bare lige og diskuterer. Ja, vi kører bare videre. Ja, okay. Altså, det er din skyld. Er det min skyld? Ja. Vi blev færdige med at diskutere. Jamen, det er godt. Det er godt. Vi blev enige. Ja, så tak for hjælpen. Der er kanonen, Morten. Ja. Den er lige mig. Lækker kvalitet. Maja og Morten, vi har simpelthen fundet den mest farverige bænk i hele Funtovia. Men de stop. Nu vil Albert lige danse lidt her. Giv den hele arm, Albert. Ja. Ja, giv den hele arm. Det er fandme en fed hat. Definitely. Savina. Det er nej, jeg vil gøre dårlig dag. Lækker hat. Barne er her. Har du kæft med din højkap? Hvad siger du, Morten? Skal vi gå derom? Ej, du går med. Jeg går ikke op alene. Gjorde de? Så er vi der. Vi er deroppe nu. Fordi de kigger altså mærkeligt på os. Hold kæft. Det er det der. Skal vi gå ned, eller hvad? Ja, lad os gå ned. Der er ikke noget spændende alligevel her. Så er der postkort. Hun ser fucking sød ud, hende der pigen, Morten. Han er pæs. Vi tager et billede af dig. Jeg tager. Ja, du tager, Morten. Morten er lige i gang med at tage billeder for en. Mandler. Morten er lige købt mandler. Hej. Skal vi smage på det, Morten? Ja. Du har allerede taget en, mand. Skål. Det var Morten, der gav igen. Hov, jeg skruer lige ned, at du skynder mig. Har du købt? Slap af i morgen. Slap lige af i morgen. Morgen, han var lige sød at give ham der en masse penge. Det er sgu da godt af dig. 35 euro. Var det 80 euro? Selv. Du er sgu da en god mand, du er. Og hente dem igen. Ja, og hente dem igen. Jeg tager lige et billede, Morten. Det var fucking Camilla, mand. Det var Camilla, Albert. Mig og Camilla, vi har fået et bånd nu. Nu skal vi videre, og vi skal faktisk op på en bjergtop, det højeste sted. Det allerhøjeste sted i Funtovia. Insta. Så er der Instagram, mand. Du skal også til Instagram-billeder. Nej. Vi er simpelthen kommet på det højeste sted, man overhovedet kan komme med tog. Nej, ikke med tog. Med bil eller bus. Yes, og jeg er allerede gået i gang med at tage 3 Instagram. I husker at uploade den til Instagram, ikke? Det skulle få moderne. Instagram. Kan være, der kommer en på Facebook, hvor kommer. Alle er bare i gang med at tage Instagram-billedet herop. Instagram. Morten står og tager Insta-billedet nu af mig. Ja. Vi skal ikke tage et billede af dig. Det er bare virkelig. Jeg skal også lige med på en af hendes billeder. Vi har mange følgere på Instagram. Hold da kæft. Instagram. Eller Albert Dylan og Morten Mønster. Nu er vi ved at hoppe, og det var luksus. Vi skal med bussen. Vi fik taget en masse gode Instagram. Bus! Vær stille, bus. Hold nu kæft. Rolig. Yeah. Maja og Morten, vi er simpelthen kommet til restauranten, hvor vi skal smage nogle spanske lækkerier. Morten, nu er jeg lige nødt til at spørge dig om noget. Fik du også 500 kroner af din mor med på turen? Nej, kan du? Ja. Seriøst? Ja. Hvorfor fanden har jeg så skulle give hele tiden, Albert? Det er jo fucking noget andet, der. Mener du det? Lad os gå ind og få noget mad. Og jeg skal give noget. Det troede jeg også, Hanne gav til dig. Nej, for folk kender. Okay, jeg har den nøjeren, hvor folk... Hvor alle de gamle? Hvor er vi blevet væk? Er vi blevet lige væk? Jamen, det beklager jeg. Vi er reddet nu af søde Camilla. Ja, det er jeg glad for. Vi fandt de andre. Og spise. Det var et sindssygt lækkert måltid. Det var sgu lækkert. Det var dejligt. Nu skal vi hjem til hotellet. Måske lidt poolen chill. String. Det er faktisk lidt akavet, når vi gør det der. Det her billede, det ligner dig fucking meget, Albert. Morten og jeg, vi er simpelthen kommet tilbage, og nu har Morten simpelthen lige fundet ud af noget sjovt. Morten, han siger i bussen, du ligner fucking meget en eller anden, og nu skal jeg simpelthen se, hvem det er, jeg ligner. Okay, seerne ser det først. Jamen, det er jo helt vildt, Albert. Så det ligner ham der, Morten. Du ligner ham fucking meget. Det gør jeg sgu da ikke. Jo, du gør. Der ligner du ham bare. Altså, det gør du. Du behøver ikke gøre det. Vi bliver nødt til at runde den her video af nu, fordi at jeg skal Instagram og lægge en masse billeder ud. Jeg har allerede lagt Instagram billeder ud. Det var fucking luksus. Åh, det ser helt partysagtigt ud og dejligt og lækkert. Men vi slutter simpelthen. Hvis I ikke har set de andre vlogs, så gå ind og tjek dem. De er skide grinerne sjove og dejlige. Vi kommer tilbage i morgen, hvor vi skal simpelthen ind i en by og se alt muligt sjovt. Lækkert.
dejligt. Smage på nogle sjove lækkerier. Vi finder på alt muligt sjovt. Drinks. Tak fordi du så med. Husk at like. Vi ses. Abonner, hvis du ikke gør det i forvejen. Tjek min kanal. Gør det. Hey. Hej.